sammen, jeg er tilbage med en ny video. Det bliver faktisk en vlog, og mit kamera, det har jeg glemt derhjemme. Plus min opdrag, så det kunne jeg ikke få med. Og jeg har endelig fået min iPad til at virke igen. Den er meget fucked her for tiden. Og kommer en vlog ud, som I kan se. Jeg vlogger, vlogging. Nej, okay. Men ja, jeg står her i Tyskland ude på et badeværelse, som I kan se. Det er et badeværelse. Hvor det er et badeværelse. Og i morgen, der skal jeg ved 6-tiden eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jo, ved 6-tiden, fordi vi skal være ude i lufthavnen klokken 7:30 eller sådan noget. Og vores fly til England, det flyver klokken 10. 10. Vores fly, vi skal fly. Vi flyver til England i morgen. Ved 10-tiden, så skal vi være derude i 2 timer og flyve videre til USA. Og det bliver rigtig fedt. Rigtig, rigtig fedt. Men ja, der kan jeg ikke lige have et lande boomtur fra vores hotel, så det er bare... Det er der, hvor du går ind. Det er på den dør. Det, altså, det er din dør. Det er min denimjakke. Den er rigtig fed. Den er dejlig at på. Okay, så det er badeværelset, og det kan lige blive ved. Så gå ud på badeværelset. Har det... Velsmagende toilet. Nej, hvad er det ikke. Her er vi i et spejl. Og vi kan hurtigt vende om, så det er et spejl igen. Og så har vi det store, hvor vi har stået ude ved. Og det hele er bare lavet af marmor. Gulvet en dag også. Og ja. Nej, vi kan... Så det her, det er badeværelset. Hvor er det... Jeg tror, jeg skal sove. Bare lidt lige her. Nede i badeværelset. Nej, nede i badekarret. Så det bliver rigtig dejligt at skulle sove her i nat. Så ja. Så badekarret. Og så har vi et fint håndvasker og sådan det der. Kommer du ind her? Okay, de der. Så har vi sådan en lille stue. Jeg slukker lige hurtigt den. Åh, oh, hallo! Sådan der. Okay. Så har vi sådan en kæmpe stort spejl lige her. Ej, det er ikke særlig stort. Det er ud af større. Men så har vi sådan en kæmpe spejl. Ej, det er sådan en lille spejl. Så har vi sådan et meget lille fjernsyn for Philips. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Så er der nogle kufferter og sådan lidt af hver. Og ja, bare lige sådan lidt. Og så herover der er der sådan Thai Classic, hvor vi har et lille køleskab med sådan lidt af hver i. Ja. Så har vi min denimjakke igen, og en GPS, og mit Apple Watch, og sådan lidt af hver. Ej. Og ja, det var så lige den der lille roomtour, jeg lige var i. Vist det er. Jeg har faktisk lige glemt at vise, hvor jeg sover. Så det gør sådan lige her. Ja, altså, jeg skal sove det der. Mine forældre skal sove der. Så det bliver fedt. Min seng, det er sådan en god en. Og deres seng er sådan... Det er sådan en dårlig en. Den er rigtig hård. Og min, den er rigtig blød. I har fundet nogle Snapchats i Tyskland. Og ja, hvis I lige vil mig på Snapchat, vil jeg faktisk lige hurtigt vise jer, hvad jeg hedder. Lige hurtigt vise, hvad jeg hedder, Jens. Det er bare der, og bare sådan lige der. Der, ja. Der. Men det var sådan der, hvor jeg sover. Og det var der, hvor jeg sov. Der skal jeg sove. Bare lige en af dem. Sten, det er derinde. Men ja. Så ja, jeg tror bare, jeg vender tilbage i morgen, så... Se. Right.
I suppose. Why suppose? Sidder jeg i bilen? Har Monika der, og far der, og over en bro på vej til Key West. Men tror jeg bare, jeg filmer senere, så se. Jeg kom faktisk her til Key West i går, og jeg har ikke vlogget eller noget, imens jeg har været her, fordi der ikke, jeg ved ikke, jeg har bare lige vel slappet af og tænkt på nogle ting eller noget, og jeg er her i Key West nu, og skal faktisk hjem i morgen, og tror jeg slipper op til en vlog der. Så ja, men hvis I kan lide den her vlog, så må I gerne like, subscribe, lige der, og håber i hvert fald virkelig godt, I kunne lide den her video, så se.